Her er Bethlehem News med vejret. Og vejrudsigten i dag, den ser sådan ud, at vi har noget blå himmel. Vi har noget dejlig lys himmel som den her. Man kan faktisk sige, at himlen den er dejlig lystig at se på, med gyldne stjerner, der blinker over det hele. Nu er det jo også jul, og vi har sådan en stjerne, der glimter rigtig meget. Det var alt for vejrudsigten. Tak for jer. Velkommen her i aften til Bethlehem News. Vi har en rigtig spændende historie til jer i aften. I dag så har vi historien om, hvordan de tre vise mænd de fandt Jesusbarnet, og dem, der fortæller historien, det er ingen mindre end de tre vise mænd. Okay, nu skal I høre historien om, hvordan vi fandt Jesusbarnet i Bethlehem. Det startede den aften, vi så en stor stjerne. Julenat så vi en stor stjerne, som Blinkede som en stjernesol. var langt herfra. Men vi vidste, at det var et savn fra gamle dage, og der skulle fødes en kongesøn. Så vi fulgte stjernen hele vejen til Bethlehem. Og så vi en lille hytte, hvor stjernen lyste over. Helt klar. Ja, vi blev så glade her. Men der var ingen konge inde i hytten, og blot en fattig kone. Og hun sad med sit lille barn. Og så gav vi barnet en røgelse. Med en sød lugt. Det var vores historie om, hvordan vi fandt Bethlehem med Jesusbarnets julenat. Ja.